en sag på international plan. Er det porno? Porno? Jeg vidste det. Det er skide godt, Egon. Det er mægtigt. Forstår du? Ulla, min forlovede, ikke? Hun har fået tilbudt kontrakt fra udlandet. Nej. Nej. Nej, selvfølgelig. Hvad så? Vi skal arbejde. Hvad? Vi skal tjene vort brød på ærlig vis. Jamen, hvordan det?